Jeg vil vise, hvordan man kan løse ligninger med Inspire Cash på iPad. Jeg starter med at oprette et nyt Inspire-dokument ved at trykke på plus-tasten eller plus-ikonen oppe i øverste venstre hjørne. Og så skal jeg tage stilling til, hvad mit dokument skal starte med for et værksted, og jeg vælger noteværkstedet. I noteværkstedet kan jeg nemlig både lave beregninger og skrive kommentarer, skrive tekst. Jeg starter med at skrive lidt tekst, nemlig at vi vil løse ligninger med solve-kommandoen. Retur. Sådan. Så skal jeg have fat i ligningsløsningsværktøjet. Og det finder jeg på værktøjsikonen. Jeg skal have fat i værktøjsmenuen. Det er det ikon, der ligner en svensk nøgle. Og så skal jeg vælge undermenuen beregninger og undermenuen algebra. Og så er det første punkt på listen, løs ligning. Så bliver der indsat et matematikfelt. Det kan jeg se, det kan jeg genkende på den orange ramme, der er rundt om kommandoen sol. Inde i matematikfeltet står der en kommando, en Inspire-kommando, sol, parentes. Sol betyder løs, og det er den kommando, der man bruger, når man skal løse ligninger. I et matematikfelt kan man skrive beregninger. Uden for et matematikfelt kan man skrive tekst. Inde i parentesen skal jeg nu skrive min ligning. Så jeg skriver 2x minus parentes 5 plus 3x parentes slut lige med 10 minus 5x. Det er min ligning, som jeg gerne vil løse. Men det er ikke nok at skrive ligningen. Man skal også angive, hvad den ubekendte hedder. Og i vores tilfælde er det x, så jeg skriver komma x. Og så trykker jeg på den sorte indtastknap nede i højre hjørne. Og så fortæller Inspire mig, at løsningen til ligningen er x lig med 15 fjerdedele. Inspire prøver altid at angive løsninger eksakt, altså som brøker, rødder og den slags. Hvis man foretrækker at få sine løsninger eller sit facit som et decimaltal, så kan man bare klikke på ligningen, altså inde i matematikfeltet, og holde indtastknappen nede et øjeblik, og så vælge det krøllede lighedstegn. Så får man angivet facit som et decimaltal, et afrundet decimaltal måske. Ja, så vil jeg gerne lige skrive en konklusion, så jeg går lige ned på næste linje, og så vil jeg gerne lige skrive løsningen. Men nu kan jeg se, at der kommer ikke noget tekst frem, det er bare prikker. Så jeg skal lige hoppe sådan ligesom helt ud af matematikdelen. Det gør jeg ved at trykke på pil til højre. Sådan. Og nu kan jeg så skrive, at løsningen er x lig med 3,75. Sådan. Hopper lige tilbage. Retur. Så kan jeg lige klikke her, der kom en linje for meget. Den kan jeg lige fjerne ved at trykke på den der. Sådan. Og der kommer sådan en stavefejl. Sådan der. Så kan jeg prøve at lave en ny ligning, eller løse en ny ligning, så jeg klikker ind i det matematikfelt, der var i forvejen. Hvis nu der ikke var noget matematikfelt, så gjorde det jo ikke noget. Jeg kunne jo finde kommandoen igen heroppe i værktøjslinjen. Og læg mærke til, at nu er jeg det samme sted, som jeg sluttede sidst. Så jeg er ligesom inde i menupunktet. Jeg kan komme tilbage ved at trykke heroppe, hvor der står beregninger og værktøj, så kommer jeg tilbage til min oprindelige værktøjsmenu,
Men det er sådan, at når man går i gang med brugprogrammet, så husker den, hvor man sidst var henne. Så jeg klikker på løs ligning igen, og den ligning, jeg vil løse nu, den hedder 6x plus 2 er lige med 1 plus 6x plus 1. Så det er min ligning, og jeg skal lige huske at skrive komma x for at fortælle, at den ubekendte hedder x. Så trykker jeg indtast, og så står der true. Og det betyder, at den her ligning, den har mange løsninger. Den har faktisk alle tal som løsninger. Så hvis man kommer ud for, at en solve-kommando ender på true, så betyder det simpelthen, at ligningen har alle tal som løsning. Så lad os prøve en anden ligning. Nu vil jeg lige demonstrere, hvordan man kan, hvis nu man ikke har et matematikfelt her, og gerne vil taste kommandoen selv, det kan man nemlig godt, så skal vi lige have indsat et matematikfelt først. Og det gør vi ved at gå ind i værktøjsmenuen her igen. Så skal vi lige tilbage til starten, hvor vi siger indsæt et matematikfelt. Og så kan jeg simpelthen skrive solve. Og det gør jeg nemmest med det andet tastatur her. Solve. Og så skal jeg parenteserne, de er nemmest at få fat i Inspire-tastaturen. Parentes start og parentes slut. Og så med piletasterne hopper jeg lige ind i parentesen. Så man kan altså også skrive kommandoerne, hvis man kender kommandoerne. Men alle kommandoer kan også findes i værktøjsmenuen. Den sidste ligning, jeg vil vise, det er en ligning, hvor den ubekendte ikke hedder x. Det er bare for at vise, at den ubekendte behøver ikke at hedde x. Hernede kan man finde nogle andre variable navne. Hvis jeg holder x-tasten nede, så kan jeg se, så kan jeg også vælge y og z og t. Og her ved a kan jeg vælge. Ved a kan jeg vælge b og c og så videre. Så jeg har nogle bogstaver, jeg kan tilgå her fra Inspire. Tastaturet, men jeg kan også hoppe over i det almindelige tastatur og finde mig et bogstav der, lad os sige P. Og så hopper jeg lige tilbage og skriver plus 1 er lige med, så skal jeg lige have fat i mit P igen. Så det er min ligning, som jeg vil løse. P plus 1 er lige med P. Så skal jeg lige huske at angive, at den ubekendte nu hedder P, så jeg trykker komma. Så skal jeg lige over i det almindelige tastatur få fat i mit P. Sådan. Og så tilbage til Inspire og trykke indtast. Sådan. Så er den ligning løst. Eller nu skriver den false. Og hvis en solve-kommando ender på false, så betyder det, at ligningen ikke har nogen løsninger. Så det her det er altså et eksempel på en ligning, som ikke har nogen løsninger. Ja, det var lidt om ligningsløsningen i Inspire CAS versionen til iPad.